Okay. Det skulle gerne være selvbundet. Det er den ikke helt. Jo. Ja, okay, ja. Brænder med orange flamme, det er ikke mere noget, der skal. Jo. Og sådan bliver sort. Ja. Det brænder også godt sådan. Eller først derinde, herinde. Ja. Men det er jo ikke godt. Nej, det smelter ikke. Det gør det heller ikke endnu. Ja, den bare er lidt langsommere til sådan noget. Den var lidt bedre. Den brænder lidt bedre, ja. Det laver sådan.